Hvor mange gange kan jeres klasse komme igennem shippetorvet uden fejl? Du skal bruge følgende. 2 shippetorv og 1 stopur. Hvert hold udvælger 2 personer til at svinge shippetorvet. Resten af holdet stiller sig i kø på højre side af den ene, som svinger torvet. Nu skal holdet komme igennem shippetorvet så mange gange som muligt ved at lave mindst 1 hop inde i buen. På skift løber eleverne ind og hopper i shippetorvet. Når man løber ud, skal man stille sig i kø på venstre side af den anden, som svinger torvet. På den måde bevæger klassen sig rundt i et 8-tal, eller et såkaldt uendelighedstegn. Antallet af elever igennem med 1 hop i shippetorvet på 5 minutter udgør klassens resultat. Bliver man ramt af torvet, tæller dette forsøg ikke. God fornøjelse. I denne konkurrence optjener du følgende badges. Hurtighed. Kommunikation. Kropsforståelse og motorik. Timing.